For det første så er det sådan, at sanktionerne virker. Altså, vi har nu lavet 16 sanktionspakker i forhold til Rusland, og det virker. Den russiske økonomi har det slet ikke godt. De allokerer en stadig større del til forsvar og til krigsførsel, og det går ud over deres civilbefolkning. I alle andre samfund, hvor man havde en mere åben debat, en mere transparent diskussion og en fri presse, der ville have været en eller anden form for folkelig oprør, også når man kigger på tabstallene. Så de virker, men vi skal jo hele tiden øge presset, og det handler jo både om at lave flere sanktioner, det handler om at gribe ind i forhold til omgåelser. Nu er vi i gang med at lave en 17. sanktionspakke. Det er blandt andet fokus på skyggeflåden, hvor jeg forudser, at der bliver listet langt flere skibe. Men det, jeg forsøgte at sige før, er, at det er jo et arbejde, som vi sådan set har arbejdet løbende med. Nu er der en ny politisk situation, forhåbentlig, hvor USA og Europa står tættere sammen. Vi ved, at man også i Amerika, altså i kongressen og senatet, forbereder sig på sanktioner. Det kræver præsidentens opbakning, og de udløses jo også kun i en situation, hvor Putin ikke flytter sig den rigtige vej. Og der er det klart, at der bliver vi også nødt til i Europa at tage en pejling af det, og så steppe op. Det handler blandt andet om tredjelandssanktioner, men det er jo ikke det, der er på bordet i Europa i øjeblikket. Men det er bare et signal om, at vi skal være parat til, når vi har set de næste dage folde sig ud og gøre mere end det, vi allerede har planlagt.